En vindmølle er kollapset og knækket midt over på en mark mellem Hadsten og Hornslet. Se her. Politiet har indført en sikkerhedszone på 400 meter. Ingen er kommet noget til. Møllen, der var løbet løbsk, kørte i et hæsblæsende tempo, og vragdele og vingerester er spredt ud over et stort område. På vores hjemmeside har vi samlet flere billeder af den her mølle, der løber løbsk, og resterne af det, der er tilbage, de kan se det hele på nyhederne tv2.dk.